og det hula hop på balancebom. Og vi har en, der tager tid på iPad, og en, som der sætter antal runder på min telefon. Det passer lige til. På 57. Det var 104. Ja, og på 47 sekunder. Det var på 47 sekunder. Er jeg snart over 100? Du er over 100. Nå. Som bare vi kan. Det er 157. Og hvor er det god. Snart 200. Vi vil til 200. Kom nu. Der er 20 sekunder tilbage, så vi er til 200. Bare bliv ved. Pas på, at du står og rundt. Bliv ved. Jeg kan have 10 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Jeg har slået dig, tror jeg. Nej, ikke på arm. Nej, nej, det er også to forskellige, jo. Jeg har ondt i min arm. Men hun har ikke slået den, som vi lavede i fredags. Ej, så blev det til 242. Og 1 minut og 52 sekunder. Whoop. Og 10 minutter. Godt klaret, mand. Godt tid. Hvor er det der lempe, hvor langt det er?